Nu klipper vi lige 2 dage længere frem, nu så til den 3 dage længere frem, til den 15. marts. Mm-hmm. Hvor hun så står der sammen med Poul Erik Skammelsen, og nu ligner hun en, der bare vil hjem. Hun vil hjem i sin egen seng, og så hun vil væk fra Amsterdam. Så de, folk har nærmest mistet troen på de gamle, vi plejer at kalde dem, de gamle regeringsbærende partier, dem der lidt har skiftet til at sidde på magten, eller hvad? Fordi de ikke leverer. En af dem, som Skinkel har lovet at levere, det var Geert Wilders. Han står for en politik, der ikke mindst handler om islam. Hun har givet op, jo. Ja. Ja. Altså, Ulla ligner en, der bare siger, okay, luk røven på, Lærk, og så giv mig den gin tonic. Ja, det står. Jeg skal have den gin tonic, og det er nu. En af dem, som Skinkel har lovet at levere, det var Geert Wilders. Han står for en politik, der ikke mindst handler om islam. Så må hun bare gerne hjem, du. Åh, ja. God gamle Ulla, du.